velkommen til Abortteknik. Mit navn er Pauline. Og jeg hedder Kevin. Vi skal kigge på nogle tal fra 1995 til 2010, hvad der er sket med aborter for alderen mellem 15 til 49. Og det har vi så fået nogle eksperter til at lave en statistik over. Her ser vi et histogram over hyppigheden af aborter i 1995. Hvis vi kigger på intervallet 15 til 19 år, kan man se, at der er blevet foretaget 2.305 aborter. Det svarer til 13,3%. Hvis vi kigger her, hvor intervallet er 20 til 24 år, kan man se, at der er blevet foretaget 4.088 aborter, og det svarer til 23,5%. Hvis vi kigger her, kan vi se intervallet 25 til 29 år, hvor der er blevet foretaget 4.120 aborter, og det svarer til 23,7%. Hvis vi kigger videre ved intervallet 30 til 34 år, kan vi se, at der er blevet foretaget 3.664 aborter, og det svarer til 21,1%. Hvis vi så igen kigger videre til intervallet 35 til 39 år, kan vi se, at der er blevet foretaget 2.247 aborter, og det svarer til 12,9%. Ved intervallet 40 til 44 kan vi se, at der er blevet foretaget 856 aborter, og det svarer til 4,9%. Ved det sidste interval, som er 45 til 49 år, er der kun blevet foretaget 106 aborter, og det svarer til 0,6%. Her har vi valgt at bruge højere intervalenderpunkt, og derefter har vi regnet den kumulerede frekvens. Vi har valgt at sætte ind i et sumkurve, hvor man kan se kvartilsættene. Her ser vi et histogram over hyppigheden af aborttallene i 2010. Hvis man kigger på intervallet 15 til 19 år, kan man se, at der er blevet foretaget 2.580 aborter. Det svarer til 15,8%. Hvis man kigger på intervallet 20 til 24 år, kan man se, at der er blevet foretaget 4.141 aborter, og det svarer til 25,3%. Hvis vi kigger på intervallet 25 til 29 år, kan vi se, at der er blevet foretaget 3.002 aborter, og det svarer til 18,3%. Hvis vi kigger på intervallet 30 til 34 år, kan vi se, at der er blevet foretaget 2.968 aborter, og det svarer til 18,1%. Hvis vi kigger videre på intervallet 35 til 39 år, kan vi se, at der er blevet foretaget 2.508 aborter, og det svarer til 15,3%. Ved intervallet 40 til 44 år kan vi se, at der er foretaget 1.069 aborter, og det svarer til 6,5%. Hvis vi kigger på det sidste interval, 45 til 49 år, kan vi se, at der er blevet foretaget 94 aborter, og det svarer til 0,6%. Her har vi igen valgt at bruge højere intervalenderpunkt, og bagefter regnet den kumulerede frekvens over aborter i 2010. Her kan man se kvartilsættene i en sumkurve. Her ses to boksplot fra 2010 og et for 1995. Man kan se, at spredningen af kvartilsættene i 2010 er større end for 1995. Vi kan konkludere, at aborttallet i 1995 topper ved 25 til 29 år, hvor i 2010 topper aborttallet ved 20 til 24 år. Det er jo alt for i dag. Ses næste uge.